bagen. Min trøje er borte. Så er det bedstefar. Bedstefar. Bedstefar fuld. Nej, bedstefar, mor. Bedstefar. Far, mor. Farmor. Bedstefar, mor fuld. Bedstefar, mor. Bedstefar er drunken. Nu Bedstefar, mor. Jeg kvæver bedstefar på mor. Nej, ikke snusbækken. Knulsex nu. Bedste knulsex er bedstefar. Bedstefar. Bedste knulfar og farmor. Men bedstefar. Bedstefar, det kan ikke have sex med bedstefar. Farmor. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg er fuld nu, og hun er fuld, og jeg vil knulle farmor. Jamen, bedstefar, du skal knulle mig. Jeg vil knulle farmor. Min far vil knulle dig. Det er din mor. Er det mor? Det er din mor. Nej, det er farmor. Og bedstefar vil knulle. Far må knulle bedstemor. Jeg tykker, vi skal slutte nu. Vi gør for mycket. Ja. Vi går ud nu, så. Ja, nu går vi ud. Vi går knulle fuld. Altså, nu går vi knulle super. Hold da farmor i vågen. Jeg har to væk op nu. Vi går ud og knulle. Vi skal rakke. Bedstefarmor. Bedstefarmor. Jeg måste säga, nej det har lyssnat. Nu tycker du ska vara så full nu. Så det är så himla danska så jag vet inte varför jag Det er danske skildrød. Kom, nu skal vi ud og knulle. På banken. På banken. Vi går ud og knuller på Vi kan banken. ud og 12 penge, som knuller ved banken. Kom, det er helt far. I holde. Vi kan ikke knulle hul, vi tager en holde. Kom, bedstemor, hvor er min trøje? Trøje er borte. Trøje er borte. Vi tager med en sådan nu, så den går vi knolle. Knalle. Vi tager en tops, og så tager vi en knolle her. Men for Sofie, vi skal ud nu på banken. Vi skal række penge. Okay. Ja, nu skal vi gå ud og gå. Kom nu. Vinke hej du til kameraen. Nej, kom nu. Vi skal... Sag hej du bedstefar. Hej du bedstemor. Hej, bedstefar. Vi laver sådan så nu. Sådan så nu. Ui, som good shit. Ja. Woo, woo, woo. Nu går vi ud og knuller bedstefar og mor.